Hej YouTube, og velkommen til den her Hvorfor siger du på den måde? Far Cry 4 gameplay. Ja. Jeg skal i gang på den anden kanal. Jeg undskyld, jeg ikke er kommet i gang med den her anden kanal shit, men det er fordi jeg har haft meget travlt på min Willy FIFA. Og ja, så nu skal jeg se i gang igen på det nye tv her med noget gameplay. Hold kæft, Far Cry 4 på det her tv er vanvittig grafik. Men altså, tak for alle de spil. Der var 3 eller sådan noget, der kom med Far Cry 3 og 4. Alle jer, skriv hvad I vil have nede i kommentarerne. Kig på alle kommentarer, alle spil I vil have. Vi skal have noget, for eksempel noget online, Far Cry 4 eller noget andet spil, så vil jeg også gerne skrive spillet og hvilken game mode, og hvad I vil se en walkthrough eller sådan noget. Men altså bare bliv ved med at komme med at spille. Se også, hvis vi vil have nogle horror games, nogle gyserspil eller sådan noget, så vil jeg også lave det. Fordi jeg elsker gyserspil, men eller elsker, gør det. Men altså, ja, kom med alle jeres spilidéer, please. Hvis I har noget, ligesom i første video, eller så tager jeg bare noget derfra. Så ja, lad os komme i gang med noget Far Cry, for vi skal lige nakke nogen med. Wow, jeg er lort. Okay. Jeg er ikke MLG 360 no-scoper, kan jeg godt se her. Wow. Okay. Dø. Jeg tror også bare det her i dag, fordi weapon selection, man. Skulle have noget flamethrower, man. Så kører vi. Brænder vores teammate. Jeg er ligeglad. Kom så. Come on. Bang! Så kører vi. Flamethrower. Jeg ved ikke, flamethrower. Hvad er det her? Man! Boom! Hvor mange skal vi lige dræbe? Okay. 45. Boom! Okay, det er en nice våben der. Hvad sker der? Godt, vi stadig har de fattige våben. No. Nej. Let me please. Damn. Skal jeg så tage det? Nej, det var ikke det. Okay, det er våben, det er så godt. Du kommer bare. Det går bare som en drøm det her, man. Tager lige det fattige her. Ej, hvor er det fint. Det er ikke fattigt, det her, det er bare det fine. Det er altså bare det fine. Kører altså gammel. Hvad er det her for noget? Nej, jeg skal bare sniper-rifle igen. Kæft, den ser godt ud, det her spil. Det er ikke ligesom CSGO det her, det er eddermame. Fin grafik. Wow, okay, hvad er det her for noget klamt nu? MLG. Boom! Det tog fandme også din tid. Det tog mig 5 minutter at klare den her, mand. Den var god, den synes jeg godt om. Okay, spil en tilfældig bane. Spil noget mere Far Cry. Men altså, der er jo... Wow, kan vi tage biler nu, mand? Okay, vi kan se, vi kan tage sådan nogle der. Okay, vi har et stort udvalg. Motherfucker. Alle de ting vi kunne tage, så vælger vi tuk-tukken. Tuk-tukken er jo lort. Jeg ved en. Nej, det kunne vi ikke. Jeg troede lige vi kunne knække hovedet ind. Okay, vi skal altså også lige starte. Okay, vi kører bare som en bindegale idiot. America for. Det her er en lortemap. Absolut. Lortemap? Nej, jeg synes ikke godt om. Den var altså lort, den der map der, men jeg brugte 5 minutter på det lort, og jeg kunne ikke finde dyret. Det ser godt ud. Damn, hvor er det godt lavet det her. Der er ikke nogen guns. Wow. Er du okay? Gennemsøg. P-piller. Vi har fået p-piller ud af det der, mand. Hold kæft, mand. Nu kan vi ikke få børn. Min mand. Er der noget herovre?
Vi er lidt fuck, hvis vi ikke har nogen våben eller noget. Jeg har noget det her. Kom, bitch. Aha. Wow. Vi har kun set 4 bomber til nak. Fuck en fed bane. Ja. Okay, ja. Okay. Det fuck. Jeg er god til det at spille med at sige. Fuck. Hop din faggot. Okay. Oh shit, det kommer bare nærmere. Vi må have noget, ammunition. Så 4. Fuck. What? Nej. Den var lort, den kunne jeg heller ikke lide. Vi skal have noget ordentligt kød. Vi skal have noget, der sætter os ind. Vi skal have noget favorit. Okay. Wow, det ser fint ud. What? Brug gentagsmarkørerne til at hjælpe spillere med at finde vigtige steder på din bane. Finde vigtige, det starter... Det hang sammen. What's up, bitch? Sådan der, så kører vi. Vi skal over i båden. Klatre den faggot. Okay. Okay, nu skal vi ud og sejle. Nu skal vi... Okay. På vej over grænsen, ha? Vi flyver bare på landet, jeg er ligeglad. Woo! Nå. Ej, come on, man dør bare. Jeg dør, jeg har ikke liv eller sådan noget. Brug værktøjet, male overfladen til at give veltræner. Jeg tror det er fordi vi... Dø. Hvorfor dør jeg så let, mand? Ram nu din bøs, mand! Der. Jeg har en arm her. Han havde et benbåben der. Kan man se. Har en p-piller på sig. Tørt jagtkød. Jeg er ligeglad. Okay, så kører vi. Det er altså lidt svært i first person nogle gange. Idiot. Okay, jeg sejler altså lige over, så... Vi flyver altså også bare ind i ham der. That's how we do it. Ja, det var fint. Det var fint nok. Vi skal have noget ordentligt kød. Hold kæft, mand. Dræb det fint. Nej. Jeg skal dræbe 60'en. Bam, så kører vi. Okay. Den er så fed. Die, motherfucker! Det er altså sådan nogle baner, jeg godt kan lide. What? Okay, jeg bliver bare skudt på for alle sider nu. Fuck. Wow, hvor fedt, man. Det her det er MLG. Okay, fuck. Det er altså ikke normalt skuespil. What? Et bindegal, mand. Sådan der. Bang.
kører altså bare nu. Nu kører vi lortet shotgun. Vi skal altså klare en bane for once. Åh, fuck! Nej, altså han er godt her. Ja. Måske den er fin. Negative! Er det ikke sådan? Er det ikke lavet der? Det er bedre. Ej, come on! Åh! Fuck. Jeg skal også gøre, der går en juggernaut ind til mig, man. Okay, jeg kan altså ikke nå mere for i dag, så hvis I kunne lide den her video, som var lidt fucked up, altså, men altså hvis I kunne lide videoen anyway, så smid, eller hvad fanden snakker jeg om, så håber I kunne lide videoen, håber I vil have mere, smid nogle spil ned i kommentarerne, nogle horror games, alt det I vil have, så spiller jeg det nok højst sandsynligt, så jeg kommer med nogle idéer, og ja, ses!